Hej og velkommen til MaxGeni.dk. Her er en lille guide om, hvordan man, når man er inde i sin mail her, der er nogle gange, hvor at, man skal sende en besked, så er der et billede fra afsender. Og afsender i det her tilfælde, det vil være mig, men så kan man godt risikere, at der er nogle gange et billede hernede, hvor musen er, eller herover, når man skal afsende mails. Og det er der simpelthen en vej udenom. Jeg havde en kunde for nylig, der ringede og var ked af, at hun ikke kunne få lige præcis det billede væk. For hendes veninde havde taget et meget mærkeligt billede, og det havde hun assignet til hendes brugerprofil. Og den her, når jeg nu er nede i adressebogen, så kan jeg se, at der er en figur her, som så er mig. Undervisning, det er den samme konto, jeg er logget ind under. Jeg kunne redigere det navn til f.eks. Mark Barner, som er det, jeg hedder. Sådan der, så ser det mere rigtigt ud. Men inde under Mark Barner her, som er min brugerprofil, og den jeg sender mails fra, fordi der står min mailadresse også, der kan jeg se, der er et billede ud for, og det billede er simpelthen mit afsenderbillede. Og det er ikke ens betydende med, at det bliver sendt til mine kunder eller mine andre modtagere på mine e-mails. Nej, den er simpelthen bare for min egen skyld, og det er en meget god ting at have, hvis nu man har en masse kontaktpersoner arbejder i en stor virksomhed, hvor der er utrolig mange mennesker, så er det meget rart at have nogle billeder af de mennesker, man sender mails til, så man ved, at man har valgt den rigtige, lad os sige, der er 7, der hedder Jens i en virksomhed, jamen, så er det meget rart at se, at det er den rigtige Jens, som man lige har mødt ned i kantinen forinden og aftalt med, at man skulle sende til. Så på den måde kan de her billeder fungere. Hvis man vil ændre dem og irritere sig over, at ens veninde måske har lagt et fjollet billede ind af hende selv, der sidder og laver nogle mærkelige ting, så kan man dobbeltklikke på det, og så kan man simpelthen se, hvad har jeg valgt af billede. Jeg kan vælge et helt andet billede her. Jeg trykker vælg, og så vælge en anden billede. Det billede kan jeg eventuelt hente fra internettet og lægge ud på min skrivebord for eksempel, eller en anden mappe. Og så på den måde gå ned i den mappe, hvor det ligger i, og vælge billedet. Når jeg så valgte det billede, og siger jeg så åben her, så kan jeg se, at det er simpelthen det billede, så trykker jeg åben. Og lad os sige, jeg vil faktisk gerne have det hele billede af MaxGeni, så jeg gør sådan her. Og så når jeg så har justeret den, som jeg gerne vil, så trykker jeg indstil. Klikker jeg på kameraet, så tager computeren et billede af mig, men hvor den bliver talt ned fra 3, 2, 1. Så tager den et billede, som så kan være af dig her, så det er også en mulighed. Så det er lige den måde, man gør det på, at man trykker indstil, når man er klar og færdig, og hvad kan man sige, tilfreds med det billede, man nu engang har valgt. Så det var lige lidt om, hvordan sådan nogle ting fungerer her på en Mac, og hvorfor de billeder optræder i din mail, når du skal afsende mails. Men det var alt for mig her nu, og tak fordi du kiggede med. Kig videre inde på maxgeni.dk, hvis du skal have noget hjælp og noget support. Jeg giver blandt andet undervisning i sådan nogle her ting her, så det kan man også booke inde på hjemmesiden www.macgeni.dk. Mit navn er Mark Barner, og jeg vil sige tak, fordi du kiggede med. Hej igen.